Jeg kan huske, at jeg har siddet til et OL i fjernsynet med min far midt om natten. Man kunne bare mærke stemningen ud gennem skærmen. Det kan jeg sådan huske, det er min sådan første rim, og jeg tænker, jeg skal også til det der OL. Jeg begyndte til atletik, da jeg var 13 år. Og som 14-årig begyndte jeg at tage det sådan lidt mere seriøst, og så som 16-årig, der bestemte jeg mig for, at jeg ville være en af verdens bedste. Så det gik relativt hurtigt. Jeg vidste godt allerede, inden jeg kom på atletikbanen, at jeg kunne noget specielt. Jeg har spillet rigtig meget fodbold, og kunne jo godt se, at jeg var rigtig, rigtig hurtig sammenlignet med alle andre. Men det er der mange fodboldspillere, der tror, de er. Så jeg var jo selvfølgelig sådan lidt nysgerrig, det der med at komme ned på stadion, og sådan se, om jeg så også reelt var hurtig. I min første konkurrence, efter at have været i atletikklubben et par uger, satte jeg en dansk ungdomsrekord. Så det indikerer jo ligesom, at man kan noget specielt. På det tidspunkt havde jeg nok ikke troet, at vejen skulle være så lang. Når man er nået til topscene, sådan de sådan helt verdensdominerende sportsgrene, er jo, altså, jo en kæmpe forløsning. Lige snart man kommer ud fra verdens grænse, så er man virkelig noget specielt og får en stor anerkendelse. Og i Danmark, der er det sådan lidt, ja, men det er ikke håndbold, siger jeg så. Men det er på en måde også helt okay. Jeg er fortsat siden Rio, fordi jeg har en helt klar forventning om, at jeg kan løbe mindst lige så godt. Om det udløser en medalje og samme medalje i karat, det er der jo ikke nogen, der ved. Men jeg tror helt sikkert på, at jeg ikke har nået mit topniveau endnu. Så må vi se.